Hej, i morgen skal vi snakke om søvn, blandt andet. Og hvis du kan nå at kigge i kapitel 12 i den store bog, starter side 159, så vil det være rigtig smart. Hvis ikke du kan, så kan du måske lige nå at høre det her. Det er kun et par minutter, så det er hurtigt overstået. Vi skal kigge på i morgen søvnfaser. Vi skal have et overblik over, hvad er det nu søvnen er for noget. Vi skal se på, hvorfor vi sover, hvilke problemer vi kan have med at sove, og hvad det så betyder for os som professionelle, eller for jer, når I kommer ud til borgerne rundt omkring. Vi skal snakke om søvnfaser. Man deler søvnen op i hvert fald 3 faser. Den overfladiske søvn, den dybe søvn og drømmesøvnen. Også det, man kalder REM-søvnen. Og som I kan se på det lille skema her, eller den lille tabel herovre, så er der forskel på, hvor meget man sover, når man er lille, eller baby, og når man bliver gammel. Og der er forskel på, hvor meget dyb søvn, og hvor meget overfladisk søvn, og hvor meget REM-søvn man egentlig har. Eller den overfladiske er sådan set den samme. Men de andre faser ændrer sig med årene. Og vi skal snakke lidt om, hvad der sker i den overfladiske søvn, og i den dybe søvn, og i drømmesøvnen. Mens vi sover, så sker der en hel masse ting i kroppen. Den holder pause, især holder organerne pause. Nu snakkede vi om fordøjelsen i sidste uge. Og sådan noget som fordøjelsen, den holder pause, når vi sover. Vi spiser jo ikke, mens vi sover. Der sker også det, at blodtrykket falder. Hormonproduktionen ændres. Blandt andet har vi færre eller et lavere niveau af stresshormoner i kroppen, særligt blodbanen. Lige præcis kortisol, som er et af stresshormonerne, det falder, det kan måles, og det falder, når man sover. Immunsystemet arbejder, det vil sige, at der bliver ryddet lidt op i vores system, så vi ikke så nemt bliver syge. Hjernen rydder også op. Der er nogle psykologer, der mener, at man sætter lidt på plads på hylder af de ting, man har oplevet i løbet af dagen, når man drømmer. Og så påvirker søvnen vores humør. Det har I nok også mærket fra jer selv. Og så skal vi tale med hinanden, og så skal vi kigge på, hvad årsager til søvnproblemer kan være. Det vil være rigtig fint, hvis du lige tænker lidt over årsager, du har stødt på, eller hvad du læser dig til. Og så skal vi kigge lidt på, hvad det så betyder i praksis i forhold til døgnrytme, aktivitet og passivitet. Hvad kan vi gøre? Hvad det betyder for den ældre at skulle op og på toilettet om natten? Og hvad bekymringer og medicin og smerter kan betyde for søvnen? Og hvad vi måske kan gøre? Hvad vi kan hjælpe med? Hvordan vi kan hjælpe? Og så selvfølgelig noget som støj og lys og temperatur, som også påvirker vores søvnkvalitet. Men det kigger vi nærmere på i morgen. Hej så længe.